Jeg er alt for god til dig. Det er faktisk lidt omvendt, hvis du vil. Du er alt for dårlig og grim og fed og syg og klam. Du tror det, du synes. Du tror, du er så god bare på, du har en kniv, men du er fandme klam. Nej, det er jo det. Du er mega tyk. Og bumpe i ansigtet. Ja, det er jo det. Det har du. Det er jo det. Har du klam? Det er jo det. Hun er pæ. Ja, det er jo det. For en dårlig mand, ligesom dig, mand. Shit, du er fucking grim. Jeg gider bare ikke være venner med dig. Så dreng. Ej, hvor... Throw in the flashbang! I'm throwing the flashbang! Jeg kan ikke gøre for, at der er fejl. Men hvis du har lov til at blive sur. Grenade out! Vældig lort. Så bare lige ved, du er mega dårlig, mand. Mange. Så ikke mange komplimenter, jeg får.